Hej, det er Anna igen, og i dag vil jeg gerne tale om ånderne og søndagslovene. Det er fra bogen Herren fra mig den 8. juni. Her han givet. Lad os forstå dit ord og give os din hellige ånd. I Jesu navn. Amen. Bibelverset er Esajas 28 fra den engelske bibel. Hvis det ikke tæller i overensstemmelse med dette år, så er det, fordi der ikke er noget lys i dem. Den undergørende magt, som manifesterer sig gennem spiritismen, vil udøve sin indflydelse imod dem, der vælger at adlyde Gud mere end mennesker. De meddelelser, man får fra ånderne, vil erklære, at Gud har sendt dem for at overbevise dem, der forkaster søndagen om deres vilfarelse, og de hævder, at landets love bør adlydes lige så vel som Guds lov. De vil beklage den store ondskab i verden og støtte de religiøse lederes vidnesbyrd om, at den moralske nedgang skyldes vanhelligelsen af søndagen. Det vil fremkalde stor harme imod alle dem, som nægter at erkende rigtigheden af deres vidnesbyrd. De, der modsætter sig spiritismens lære, angriber ikke blot mennesker, men også Satan og hans engle. De har indledt en strid mod magterne og myndighederne, mod verdensherskerne. I dette mørke mod åndskabens åndemagter i himmelrummet. Det er Efeser 6, vers 12. Satan vil ikke vige en tomme, hvis ikke han drives tilbage af himmelske sendebud. Guds folk skulle være i stand til at møde ham på samme måde, som vor frelser gjorde det med disse ord. Der står skrevet. Satan kan citere Bibelen lige så godt i dag som på Kristi tid. Og han vil fordreje dens lære for at støtte sit planværk. De, der ønsker at bestå i denne farens stund, må selv kunne forstå skriftens vidnesbyrd. Mange vil komme til at stå over for dvæske ånder, der giver sig ud for at være elskede venner eller slægtninge og forkynder de allerfarligste kætterier. Disse gæster vil appellere til vores inderligste deltagelse og vil udføre undre for at støtte deres foregivne. Vi må være forberedt på at modstå dem med Bibelens sandheder, at de døde intet vel, og at de, som viser sig på denne måde, er ånder. Satans medhjælpere i menneskelig skikkelse vil tage del i den sidste store strid for at modarbejde opbygningen af Guds rige, og himmelske engle i menneskelig forklædning vil være på handlingens skueplads. Disse to modstridende parter vil velblive at eksistere til det sidste store afsnit af denne verdenshistorie er afsluttet. Vi lige slår op efter de verser, nu hvad jeg kan finde til hurtigt. Vi går nummer 22. Ja, det er det ikke. Det er prædikernes bog, kapitel 9, vers 5 og 6. 5 og 6. Vi ved vel ingenting. Men der kommer store fristelser, store ting, som vil komme til at ske i denne verden, men lær os stole på Gud og bede ham om vejledning og lad os studere Guds vilje. Lad os bede. Ja, Jesus, jeg takker dig for dit ord, at du siger, at hvis det ikke tæller i overensstemmelse med dette ord, så er det, fordi der ikke er noget lys i dem. Herre, hjælp os med at forstå dit ord. Hjælp os med, at vi har lyst til at studere Bibelen, og du giver os Helligånden, som forklarer os indholdet af den. Og lad os være parat til de tider, vi vil gå i møde. Giv os din Helligånd, og jeg vil lovprise dig for alt, hvad du gør. I Jesu navn. Amen. Mange tak, at du lyttede. Rigtig god dag. Hej.